Er der nogen, der kan bruge en som mig? Bruge en som mig. En, der er ekspert og underviser i Excel. Han er pro, jeg har set det selv. Kan alt med formler, grafer og pivot. Hans IT-skills på et højt niveau. Han er god til at sætte sig selv i sving og kan en masse inden for marketing og har erfaring med kommunikation i enhver situation. Hvorfor sidder jeg her ved mit klaver, når jeg skulle have været der i dit hovedkvarter? At være arbejdsløs er ikke en leg. Jeg vil gerne have et job, så er der nogen, der kan bruge en som mig. Brug en som mig. En, der er pålidelig og effektiv og sød og venlig. En, som altid skaber en positiv stemning. Har humor, høj moral og energi. Og det er nok fordi han har familielivet helt på plads derhjemme. Den rette kandidat, det kan vi fornemme. Frederik Nielsen er hans navn. Og han er fra København. Hvorfor sidder jeg her ved mit klaver, når jeg skulle have været der i dit hovedkvarter? Jeg kan løse dine problemer for dig. Jeg vil gerne have et job, og I har brug for en fyr ligesom mig. Giv ham en chance for at vise sit værd, så han ikke bare sidder og bruger tiden her. Selv med et åbenlyst talent for klaver, vil han meget hellere være ude hos jer. Ude hos jer. Hvorfor sidder jeg her ved mit klaver, når vi nu har slået fast, at jeg kan så meget mere? Jeg kommer gerne ud forbi og siger hej. Er jeg den rette mand for dig, så er du velkommen til at ringe til mig. Ringe til mig. Ringe til mig.